Jeg voksede op med min far, fordi at da jeg var 4,5, der døde min mor af hudkræft. Laura Terkelsen er 15 år og bor i Aarhus. Hun er den yngste i en søskendeflok på 4. Hendes 3 storesøstre er flyttet hjemmefra, så nu bor hun alene sammen med sin far. Faren har siden moren døde taget sig af Laura på egen hånd. Hej. Jamen, når jeg fortæller, at jeg bor alene med min far, så er det er som om, der ikke rigtig nogen, der tænker over, at jeg bor alene med min far. Det eneste, de tænker på, det er, hvor er din mor så hen. Og så kører snakken jo ligesom på det. Det er som om, der aldrig er nogen spørgsmål ind til, hvordan jeg bor med min far eller sådan noget. Jeg kan selvfølgelig godt selv fortælle det, men det er ikke sådan, at folk de spørger mig, har du så haft en dårlig opvækst på grund af det eller et eller andet. Jeg tror, jeg har haft meget mindre regler end mine veninder, fordi at jeg tror også, at mine veninder de har det sådan, så moren de stiller altid sådan nogle ikke krav, men sådan nogle regler for, hvordan det er, for de bliver meget nemmere bekymret for, hey, hvor er hun egentlig henne, eller hvor er han egentlig henne, og sådan noget, mens fædrene altid sidder og slapper noget af. Jeg føler slet ikke, at jeg har kunnet tale åben om følelser med min far, og jeg ved ikke, jeg ved godt, at jeg kan, men jeg har bare ikke lyst, fordi jeg synes bare, der er nogle ting. Det er bare noget, som kun piger skal vide, eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det sådan. Jeg synes, der er mange følelser, hvor jeg bare er lidt, men det er han nok ligeglad med, eller det vil han alligevel ikke kunne gøre noget ved, og sådan. Der er jo også mange pigeting og pubertet og sådan noget, som piger de jo snakker med deres mor om, og folk de har altid været sådan lidt, hvordan kunne du sige det til din far, og det bliver du nødt, eller så bliver jeg sådan lidt, jamen det bliver jeg da nødt til, og jamen sådan noget med, vil du ikke købe nogle bind, far, og et eller andet. Det siger mine pigevenner, det kan de slet ikke sige til deres far, og det var da helt hul i hovedet, men det kan jo blive nødt til, kan man sige. Jeg er ikke så meget for at snakke om problemer, så måske det er nok på grund af, at jeg voksede op kun med en far, men bare problemer med veninder og problemer med drenge og problemer med alting, det tror jeg bare er nemmere med en mor, som ligesom, hun har også prøvet det præcis samme som mig, kan man sige. Jeg har været ret jaloux nogle gange, når man sådan hører min veninde, der siger, og så gik jeg lige ned i stuen og snakkede med min mor om det, og jeg fik lige lov til at gå ud og græde ud med min mor og sådan noget. Det kan jeg også gøre med min far, men jeg tror bare, jeg har ikke så meget lyst til det, fordi jeg føler lidt, at det behøver han ikke at vide, og det behøver jeg ikke sådan læst af på ham. Men jeg ved, det kan jeg altid gøre, hvis jeg har lyst til, men jeg tror bare, nogle gange så føler jeg bare, at det er morens pligt, og så har jeg bare valgt at sige, at det gør jeg kun ligesom i ekstreme tilfælde, hvor jeg virkelig har brug for at bare snakke med min far. Hvis der er et eller andet mellem veninderne eller et eller andet, så har det bare været svært for mig at sige til min far, fordi han kan jo godt mærke, at jeg går og er ked af det, men når jeg ikke siger noget, så ved han heller ikke rigtig, hvad han skal gøre, for han ved godt, hvordan jeg reagerer, hvis han begynder at spørge ind til det. Der er dog flere personer i Lauras omgangskreds, der står klar, når hun har brug for at snakke. Det er Laura. Jeg taler med mine veninder rigtig meget om ting og sager, og så har jeg også 3 søstre, der altid har sagt til mig, du skal bare komme til mig, og jeg vil gerne være din mor for dig, og du skal bare tænke mig som en, og så har jeg altid kunnet ringe til dem. Hvor Laura tidligere tilbragte meget tid sammen med sin far, er det i dag lidt andre vilkår, der gør sig gældende i deres forhold. Da jeg var yngre, så gik vi rigtig tit i biografen eller ude at cykle en tur, og vi havde faste vaner med at se en lørdagsfilm hver lørdag med popcorn og gøre det ene og det andet. Egentlig lidt som en normal familie ville gøre, men så bare uden en mor, som nok også gør lidt en forskel. Men det har i hvert fald været rigtig hyggeligt, og det er ikke sådan, at jeg har manglet noget på det punkt med, at der ikke er nogen, der vil lave noget med mig. Er det ikke, Thor? Jo, men jeg spekulerer på, hvem det er, der er på det billede, for det er jo meget gammelt. Det var i hvert fald. Ja, og det er fra Dagblad. Vi gør det nok ikke så meget mere, fordi at nu har jeg jo så fået den der, jeg kan ikke gå i biografen med min far, fordi så føler jeg mig da lidt venneløs, og så gider jeg jo heller ikke cykle en tur med ham mere. Det er lidt trist, men jeg tror, man vokser jo lidt fra det der, og det tror jeg også, mine veninder gør med deres forældre, det er jo ikke sådan, så det er noget specielt lige med mig.